Nej, det bliver aldrig godt. Altså sådan er det. Du kan gøre hvad du vil, det bliver aldrig helt alvor. Nå, men inden jeg spiller sangen for, så må jeg hellere lige fortælle, hvordan den kom i stand. Og der sker det, at jeg læser et læserbrev på et tidspunkt. Og jeg kan godt lide læserbrev. Jeg synes sådan set, at læserbrev er en skøn ting. Ikke mindst fordi læserbrev jo kræver et mere vedholdende raseri. Og det kan jeg godt lide. Det synes jeg er en fin ting. Nå, men altså prøv at, jeg er fuldstændig som folk er flest. Jeg kan sagtens se en eller anden overskrift på nettet, måske lige læse halvdelen, og så blive rasende. Helt rasende. Så på Facebook, alle skal vide, at jeg er rasende. Hvad fanden er det her? Jeg aner ikke selv, hvad det er, og det er ud, nok, du godeste derude. Altså det kan jeg sagtens. Og der er det fine ved læserbrevet, at der skal man skal lige holde dampen oppe lidt længere. Fordi man skal sætte sig ned og skrive lidt, og man skal også vælge, hvem skal egentlig sende det her til? Hvem skal vide, at jeg er rasende? Og i den proces er der bare så meget god vrede, som virkelig kan næres der. Det er der et eller andet rigtig fint ved, synes jeg. Men ja, så jeg skal da så sige, det læserbrev, jeg så læste, det var faktisk et rigtig dårligt læserbrev. Og det vender vi tilbage til. Det er nemlig et læserbrev, som det er muligt, at I støtte på det. Fordi jeg skal love for, at det kom vidt omkring. Det er nok det nærmeste, vi kommer på sådan et berømt læserbrev på en eller anden måde. Det var en 16-årig knægt, som havde tænkt. Ikke længe nok, men han havde tænkt længe. Og vi kommer tilbage til, hvorfor han ikke havde tænkt længe nok. Det havde han vitterligt ikke. Så han skrev et læserbrev. Og så han sendt det til Weekendavisen. Ja, så er det alvor. Altså det behøver jeg ikke fortælle jer. Men altså, han har sendt det her brev ind, og læserbrevets overskrift var kvindens ansvar. Og hvis jeg sådan skal koge det ned, så skriver han i læserbrevet, at, altså, og det er det, han ligesom har tænkt meget længere over og kommet frem til, at hvis kvinder køber noget flot tøj, tager deres flotte tøj på, går en tur i byen, har en dejlig aften, går hjem igen i det flotte tøj, og så på vejen hjem bliver overfaldet af nogle mænd og voldtaget. Jamen, så er det sådan lidt deres egen skyld. Og så må jeg bare sige, nej, overhovedet ikke. Og det er lige der, vi rammer hovedet på søndag. Den har du ikke tænkt nok igennem. Fordi det er overhovedet ikke deres egen skyld. På nogen måde. Og nu er det ikke fordi, at aftenen skal tage en drejning. Jeg ved godt, at den er kvart ind i nu. Men det er slet ikke. Det jeg prøver at sige, det er ikke fordi, det skal blive lummert. Men det handler om, det læserbrev. Jamen det er det eneste. Det handler kun om, at der er nogen, der er blevet lidt liderlige. Og det kan de ikke styre. Og det er noget pjat. Det er de nødt til. Det er fint at blive liderlig. Det er ikke det, jeg siger. Det kan ske for selv den bedste. Det er ikke sådan på den måde. Men, og der kan jeg sige, at erfaring, det kan klare sin håndevending. Det er slet ikke fordi, man hører på sådan og gå amok med det. Det er slet ikke om det. Nej, og vi skal ikke, det er det, jeg siger, vi skal ikke ned ad det der plattespor. Det er slet ikke om det. Jeg er bare nødt til at nævne det. Fordi det er det eneste, det handler om. Det er nogle mænd, der er blevet liderlige. Og det kan de lige pludselig ikke styre. Men det er de simpelthen nødt til. Fordi alt andet er helt forrygt. Og jamen, altså, jeg kan slet ikke... prøv at, det er fint at blive liderlig, som sagt. Men det er kun dit problem. Det er kun dit eget problem. Jeg kan jo ikke, for eksempel inde på en restaurant inde i København eller et eller andet sted, eller i Humlebæk, jeg kan jo ikke sætte mig ned, bestille noget mad. Og så pludselig opdager jeg har glemt mine penge. Så kan jeg jo ikke give mig til at råbe, ingen må spise! Fordi det rager ingen andre. Men det rager kun mig. Alle andre er skide ligeglade. Og det er det samme med det her. Det er fint, du er liderlig, men det er kun dit problem. Du kan godt spørge nogen, om de vil hjælpe dig. Jeg ved ikke, hvordan man bliver for den serveret. Vil du være med? Eller et eller andet, det ved jeg ikke. Men det må man selv rode med. Men hvis man får et nej der, så er det det. Så må man lukke butikken der, og så er det det. Det er ikke noget problem. Men jeg forstår simpelthen, altså jeg forstår ikke, og nu kan man så håbe, det var en 16-årig knægte. Man kan jo håbe, at der er nogen, der lige tager fat i ham og siger, nu skal stå helt stille, så løfter jeg dig lige herover. Fordi det er virkeligheden herovre. Der står du meget bedre, rigtig flot. Så kan jeg stå der. Og jeg er nødt til lige at understrege, det er liderlighed, det handler om. Det er jo ikke nogen mænd, som har sagt, kvinder, de må ikke gå i sådan noget flot stramt tøj, fordi så er vi simpelthen så bange for at blive forelsket i dem, og komme til at bruge alle vores penge på gaver. Jamen, det er ikke det. Det er ikke det, de mener. Det er fordi, de er liderlige. Færdig arbejde. Der er ikke mere end det. Det er ikke økonomiske problemer, de ser forude. Det er liderlighed. Slut færdig. Men jeg synes bare stadigvæk, det er meget interessant. Jeg håber, at den 16-årige kan blive reddet. Men der er jo masser af mænd, der går og råber og sådan nogle underlige ting. Der er også nogen, der er meget værre end ham. Altså, der er jo de der går og råber, vi er meget liderlige! Kvinder! Det er jeres ansvar. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det skal være. Jo! Vi er meget liderlige! Gem jer for os. Det er da at tage det ud af. Nej, vi er meget liderlige!
Dæk jer til, så vi ikke kan se jer, for det er jeres skyld. Så en burka over jer, så vi ikke kan se jer. Jeg prøver at høre her. Der er simpelthen for mange, der bliver blandet ind i det her. Altså, det er alt for stort, det her problem. Jeg kan se, og jeg vil gerne prøve at være en lille smule konstruktiv. Det er jo trods alt lidt oplæg. Jeg vil gerne være en lille smule konstruktiv. Jeg vil gerne foreslå noget. Jeg vil gerne foreslå omvendt burkaen. Og det er, den laver man ved, at man tager det lille stykke stof, der bliver til overs, når man laver en almindelig burka. Og så sætter man lige en elastik i det, og så tager mændene lige den på. Men så er vi ude over det. Det er nemmere. Det er også billigere. Altså, der er kun fordel ved det her, sådan set. Og der kan jeg da lige nævne, at jeg har søgt patent, så I kan godt. Så er det meget roligt. Den er sat i søen. Men jeg har skrevet en sang til en af de her mænd, som har det på den der måde, for jeg er sådan sært fascineret af den tankegang, der trods alt ligger bag. Altså, det er jo fandme nogle mærkelige mænd, der har det på den der måde. Og altså det der med, at man kan sige, jeg er liderlig. Det er der nogle andre, der må tage sig af. Jamen, jeg begriber ikke, hvordan man ender der. Altså, det er simpelthen så fantastisk. Så derfor har jeg skrevet en sang til og om en af de her mænd. Og det er... ja, det er faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, det er den eneste sang, der sådan set reelt har fået en titel. Det er en sang, der hedder Den liderlige islamist. Det hedder det. Og I vil opdage, at titlen passer sådan set fint til den. Det er ikke på den måde. Altså. Hans liv er meget hårdt, for han er islamist. Hver dag er en kamp mod sex og kvindelist. Dumme, vantro kvinder går rundt med bukser på og giver ham sådan en rejsning, at han næsten ikke kan gå. Hvorfor kan de ikke bare tænke som en mand? De burde fandme styre sig, når han nu ikke kan. De gamle siger, at han skal finde trøst og læse i Koranen. Men han kan ikke koncentrere sig, for alt blod løber ned i bananen. Nej, at være islamist er virkelig ikke nemt. Hans hårde kamp mod egne drifter, den bliver altid glemt. Kvindelige bilister hjælper heller ikke på trangen. Det går lige i banditten, når de skifter gear med stangen. Så alle disse kvinder, der går rundt og har en mening, ja, det er sgu deres egen skyld, når de får en stening. Den franske hotdog vil han have forbudt, men ikke på grund af kødet. Nej, han synes det er for frækt, det der med at stikke pølsen ind i brødet. Nu har han fået nogle nye venner, som forstår hans hårde kvaler, forstår hvorfor det dunker i hans kronjuveler. De siger de vil hjælpe ham med smerten i hans lem, men først der skal han bare lige også hjælpe dem. Så giver de ham en særlig vest fyldt med dynamit. Han skal bare lukke øjnene og så vente lidt. Så lover de ham en helt guddommelig udløsning. Nu er han endelig kommet op til Gud. Men der var en enkelt ting, han ikke havde regnet ud. For op i himlen får han ingen fred, og heller ingen trøst for. Gud, hun går i cowboybukser og har kæmpe store bryster. Ja, Gud, hun går i cowboybukser og har kæmpe store bryster.